Hej, mit navn det er Camilla. Det her det er min videodagbog over de ændringer, jeg har foretaget og er ved at foretage i mit liv. Det er mit eget U-turn. Jeg håber, at jeg kan inspirere andre til at gøre noget og ændre noget i deres liv, så de kan få det bedre. Jeg er 34 år og er en helt almindelig kvinde, som inden jeg blev syg havde et rigtig godt bankjob og drømte om karriere og familie. I 2007 blev jeg så ramt af psoriasisgigt i min graviditet. Det var ikke en gigtform, jeg havde hørt om før, og der gik faktisk 2 år før, at den blev diagnosticeret. Jeg skulle igennem at blive ramt af stress og blive fyret og ind i depression, inden at jeg fik taget hul på at gå til sundhedssikringen og få udredt, hvorfor det var, at jeg havde så ondt. Efterfølgende har det været nogle rigtig, rigtig hårde år med udredninger, både kommunalt og via sygehusvæsenet. Og jeg har været i nogle smerteklinikforløb og mindfulness og stresshåndtering og i revalidering. 2 år. Udredningen omkring medicin har gjort, at jeg får noget mild form for kemo, der hedder methotrexat, som er tabletform, og at jeg ugenligt får nogle indsprøjtninger med biologisk medicin, som skal bremse mit immunforsvar i at angribe min led. Min led er sådan set alle sammen ramt af det her psoriasisgigt, og det sidder i led og senehæftninger. Jeg har primært, altså det værste det er hænderne og lænden, men jeg er ramt i led fra tåspidser til kæbeled. Især det med hænderne har fyldt rigtig meget, fordi det jo har gjort, at der har været en masse ting, jeg ikke har kunnet, og en masse ting, jeg skulle have hjælp til. Og jeg synes egentlig, at jeg bare er blevet mere og mere syg, og mere trist, og mere depressiv. Og selvom at jeg har prøvet, altså selvom jeg har gået til fysioterapi og holder mig i gang, og selvom jeg har prøvet varmvandstræning og massage og akupunktur og alle mulige andre behandlinger, så synes jeg ikke, at der har været nogen blivende forandring, og jeg har ikke kunne finde nogen metode til, hvordan at jeg kunne få det bedre. Og jeg synes egentlig bare, at jeg blev mere og mere syg. I 2013 når jeg så derud, hvor at når jeg skal nogen steder med min familie, så låner vi en kørestol de steder, hvor vi er henne. Den blå planet foregik i kørestol. Og det tror jeg blev vendepunktet for mig, at sådan her ville jeg ikke leve. Jeg ville kunne løbe og lege med min datter, og jeg ville have kunne se venner og familie og de mennesker, jeg holdt af. Jeg ville gerne have et job, og jeg ville gerne ændre det. Mine svære smerter er altså desværre så stærke, at jeg efter et forløb på morfin, som jeg ikke kunne tåle, endte med at blive behandlet med metadon, som er det smertestillende, jeg tager i dag. Det synes jeg har været meget grænseoverskridende, fordi det er helt klart noget, jeg ikke forbinder med smertebehandling. Så jeg når til et punkt, hvor jeg får taget mig sammen til at ringe til en behandler, som min veninde i 5-6 år har anbefalet mig, men som jeg simpelthen ikke har haft overskud til. Og det bliver begyndelsen på en lang proces om, hvordan jeg skal nå de mål, jeg drømmer om, som er at kunne være glad og leve livet. Jeg håber, at du vil følge min proces på Unique Therapies Facebook-side. Der kommer flere opdateringer om mit forløb, og jeg håber som sagt at kunne inspirere dig til at foretage nogle ændringer i dit liv, så du kan nå dine mål. Hej.